Velkommen til. I dag der skal vi spille Class Challenge igen. Det er der mange, der efterspurgt. Og jeg har også lidt savnet det lidt selv, men der har været så meget nyt her i den nye sæson. Så det er klart, så vil man gerne lige vente lidt, til der var noget, man ikke rigtig sådan, ikke lige noget at lave. Så jeg har udvalgt nogle skins igen. Jeg snakker lige hurtigt over... Jeg kan lige starte på det med at lige gøre sådan her. Jeg laver den lige klassiske. Det går meget hurtigt. Fordi I må selv stoppe videoen, for ellers tager det en evighed, at skal sidde og... alle skinsene igen, vi gør lige sådan her, så har jeg set dem sammen. Jeg har udvalgt nogle, det har jeg udvalgt, hvor fanden er de blevet af? To sekunder, sådan der, så har jeg da fundet dem igen, jeg ved ikke lige, hvordan det er skidt. Nå, vi går lige over dem her, hende her, hun har lavet ild, jeg må kun bruge ting med ild, så det er, sige, Firefly for eksempel, og Flare Guns, og de der eksplosive, ting, der sætter ild til ting. De der tønder. Og... ja, det kan godt være, man bruger nades. Nu må vi lige se på det. Det tager vi lige, som det kommer. Hende her, hun er sådan, ja, yeah, jeg må kun bruge hunting rifle med hende her. Det er nok mit yndlingsvåben. Altså, det har... jeg er blevet glad for at bruge den i hvert fald. Så tænker jeg, så spiller vi kun med den. Hende her, hun ligner lidt de der marauders. Sådan lidt i hvert fald. Så der må jeg kun få loot for dem. Så det kræver jo, at der lander nogle af dem, og der er nogle af de andre, som nakker dem. Dropper de ud? AR. Jeg ved ikke, det er dårligt. Det er i hvert fald hunting rifle, RPG, måske en shotgun. Dog en tag. Det er snart spændende. High loot, det er det samme koncept. Det er en high, der skal nakkes. Så der skal jeg igen lige have lidt hjælp, så jeg kan få det loot, de nu har. Der kunne jo være smart at lade en high spise en masse, så jeg så kan få det loot. Teamleaderen her, der må jeg kun bygge metal. Den giver mig sig selv. En gammel favorit. Nu er det bare lidt med et andet skin. Men controller. Der er mange, der spurgte, om jeg spiller med controller igen. Nu er der en chance for det. Så er det russeren her, eller det er det russiske farver, vi har på og flag, P90 og Drumgun Only. Jeg har spillet meget Counter-Strike, og en typisk russestrategi, det er at købe P90, så bare rush alt og alle. Så ja, det er den. Den her, det har jeg brugt skin før, bare til noget andet, men nu bruger vi den, for det passer meget godt til. Der må jeg kun skyde folk, der har den der røde prik, så det vil sige, hvis folk er shaked, så får jeg sådan en markering, så kan jeg se dem. Eller hvis jeg skyder en flare gun op i luften, så bliver det også markeret. Jeg må kun skyde på dem, der har den. Hvis jeg skyder på en, og han så løber væk, sådan, og den der prik forsvinder, men jeg ved, at han har været markeret, så må jeg stadig godt bruge ham, eller skyde på ham. Bare, jeg skal bare være sikker på, at de har været markeret. Et noobskin, der skal jeg simpelthen binde, sådan jeg bygger på F1, F2 og F3. Ikke F4. Jeg lader cones blive på shift, fordi jeg croucher på alt nogle gange. Det skifter lidt med alt control, og der er en chance for, at jeg kommer til at trykke alt F4. Og så lukker det hele. Så det lader jeg lige være med. Jeg bygger på kun de tre andre. Så hvad det bliver på hvad, det må jeg lige finde ud af. Og så hende her, der må jeg kun heal med grøntsager. Fordi der må der komme så forfærdelig mange af. Så yes. Det var lige en lille in-depth alle skinsen der. Og så hvis I har nogle gode idéer til en anden gang, så må I gerne skrive dem i kommentarerne. I må også gerne like videoen, hvis I har lyst til at se mere. Og abonnere selvfølgelig. Det lader sig så pris på. Lad os komme i gang. Endnu. Jeg fik ikke nyt. Det gør aldrig, men det starter godt ud. Men. Jeg er lige her, hej. Jamen, vi mangler ingen. Nå, det er ham med HDD'en der. Ham med HDD'en? Se. Jeg har kun fisk og shark. Køne. Controller gaming. Esko. Ja, jeg må kun sætte de kister, der er nede ved vandet. Og jeg skal sats ud for Stormfight. Nu kan du se mindre den her gang. Jamen det er præcis, det er faktisk den eneste, som jeg har haft før, den her. Oh. Men den er blevet meget svær nu. Ja, men jeg tror også, det er den eneste, jeg har haft før. Hvordan åbner man sit inventory? Ikke sådan. Det er jo godt. Sådan der. Sådan markerer jeg også, hvordan skal jeg skubbe mit inventory, kommer til at sende marker. Det er rigtig godt. Jeg ramte ham. Ramte 120 med en flare gun. What the fuck? Det er sikkert flere, så. Nej, det var én. Det får du op for. Altså, jeg kan ikke hjælpe dig endnu. Kan jeg? Han død? Må lige holde jer i live. Der var bare én. Han er stadig i busken. Ja, det er det, jeg siger. Han er markeret nu. Ja, det er han. Han er cracked. Hvordan? Jeg var til hælderen her ude for det. Jeg vidste, han var i den booster. Hov, for søren da. Det... nej. Er I med på, den var bedst? Han er cracked. Er det... wait. Nej, det var ikke mig før. Det er svært at se ting, der står på mig. Det er... nej. Han nok ham med... ham med gravel? Ja. Det er ikke meningen. Ej, det... jeg er så løb. Ja, nej, jeg kan ikke smide på mulighed. Det er sgu muligt. Helvede, drengene. Ja.
Hej. Vi har ventet dig. Yes. Køerne. Kun P90 og Drumgun. Jeg ruser. East go. Jeg må kun bygge med ting for lame. Og Bimse. Controller. Jeg må bruge burst, du. Jeg tror, jeg fandt en boss, fordi den der person har så meget liv. Det er bossen, du. Det er bossen. Dør herovre bare så vildt. Jamen, vi kan godt lige... Jeg har ikke noget våben med det problem, så jeg kan ikke rigtig komme ind i hovedet på den boss der. Altså, jeg ville utrolig gerne hjælpe, ikke? Men... Men det ved du ikke. Men det kan jeg ikke rigtig. Jeg er lidt HP, kom nu! Andy! Nice. Der er en mere. Åh, oh, der er en på mig. Ja, vi bader. Han er hvid. To gange hvid. Læsset. Et HP her. Dagen for dagen var ikke sammen på vejen. Så kom. Åh, oh, fuck. Der er flere. Åh, oh, de er inde. Åh, oh, fuck. Der er fucking ild. Der er to. What, der er mange mennesker? De læser. Nå, han blev nok den ene her. Vi ligger over tre hernede nu. Ja. Der er fuck, der er mange hold, mand. Så skal du bygge, Svømsen. Over der. Ja. What, der er mange hold. Jeg leder efter det. Gemmer mig i lootet, han føster mig. Det er mega smart. Nu føster han ikke dig. Fordi jeg gemmer mig i lootet, han kan ikke se mig. Det er fordi jeg russer, Isko, jeg er venligt menneske. Så nok mit Nico, jeg godt lavet. Hvad er det, der? What? Er jeg... Nå, okay. Jeg skulle sige... What? Kun big rames. Isko. Jeg må kun heal. Kune. Han må kun må bygge. Må du ikke have noget våben? Vent. Må du ikke have noget våben? No. Overhovedet ikke. Nej, der er ikke flashe kanon af. Nej. Ej, så må godt holde lidt våben. Jeg er nødt til at have et eller andet våben. Ja. Jeg skal gerne kun bygge med metal. Kun med metal. Jeg skal have kills, hvor jeg sidder på en loot. Okay. Nej, så er det ikke lander. Der er match til en anden. Jeg er bare nede i husets chart her, jeg får ikke færdig Bimses kort her. Åh oh, nej, jeg får det skabt her. Nå fuck, okay. Er en nok. Jeg har ikke noget liv. Fuck it. Send den, 5 sek, 4 sek, 3 sek. Men der står en på kortet, jeg kan ikke få fat på kortet. Send den! Ja, jeg står en. Ja, jeg fik ikke færdig kortet. Fanden var det dårligt send. Stå på portet. Så ej, jeg glæder mig til den her. Jeg tager en på en til næste spil gang. Jeg sidder og spiser is. Okay. Så skal vi have is på. Der er to mand ind. Kineter. Åh, fuck. Jeg havde et OB. Du kan være i vand for mig at skyde. Okay. Is på. Jeg må ikke røre vandet. Det er skide godt. Jeg må kun heal med grøntsager. Ja, yeah, jeg er sjov nok en hej igen. Ja. Nu har vi alle hej, hej. Den der. Helt med grøntsager. Ikke jeg, har, jeg har samme skin, og jeg har også den. Samme nogle grøntsager. Åh, oh, sniper stadig efter mig dem der. Jamen, de stopper ikke, når de var så startet. Jeg ved ikke lige. På, Isko, er dig, der lootet herinde? Nej. Fordi der er muligvis en big chest, du ikke lige har taget. Det gad jeg ikke. Nå, okay. Nu går min hund amok. Der er en, sådan en der. Der er flere frugter her. Det vil jeg gerne. Fine vinder. Det gør den jo! Jamen, så lad den der være i fred nok. Hvorfor er der så mange hajer her? Det, altså, jeg har en mulighed for at få en haj mere, når der er en gang ruer af. Det er to hold. En nok. En drikker skønt. Nej, der er en bag mig! Du gør nu. Åh, der er en, der skal ud til mig. Åh, ja. Oh, der er nogen i vandet, ja. Åh, fuck det! Hvorfor ikke sætte en kone der? Eller en... Der? Okay, det var kaotisk. Åh, ned vandet! Oh, hej, men nu er der! Ja. Åh, han er 10 HP med mig. Det er så svært, man har ikke sound med vandet. Nej, nemlig. Det skin har jeg også... Nu er jeg lidt spændt på, hvad du har ved den. Only fire! Okay. Okay, så det er den samme som... Ja. Køne. Loot fra hej. Så jeg nakker dine venner. Eller, I nakker op mig, og jeg tager lootet. Bimse. Jeg skal lande der, hvor der plejede at være sand, så er det sweaty. Mhm. Isko. Jeg må kun skyde folk, når jeg rider på de hajer kønne dræber. Wow. Der bliver kamp. Jeg må kun nakke folk med ild. Ja. Placere ind i kønne, ved du det? Jeg tror, det er over det hele næsten. De er jo inde i agency nu også, så hvis... Altså, jeg tror, det er over det hele. Okay. Så bliver det lige nat. Nå, nok.
Der må du skyde. Hvor har han landet han ham der? Nå. Det var godt nok ikke så meget ild, men lad os lige lege dig vidt i min pickaxe. Okay. Ja, den tæller også. Ja, personen er over. Hvad er der? Hvor er det over? Vi skal lige væk. Du fik personen derovre? Ja, over den der fiskebutik der. Der er også folk, der er derovre. De træer derovre. Nej. Jeg tror måske, de er væk. Oh my god. Ja, se. Lige her. Se. Men du kan ikke tage den, så det er sådan lidt... Ja. Det er træls. Vi er tre med uden våben. Eller der ikke må gøre noget lige nu. Det... den er vundet. Jeg bliver også totalt rush af dem. Du skal ikke døbe en personens, der må gøre noget. Ja, jeg er nok død. Lad lige være med det. Ja, tag den båd der, og så bare afsted. Ja, jeg er i gang. Det skal nu er du klar til at fight igen uden våben. Det bliver rigtig godt. Han var Han var ikke godt skud. Så der er launch palle sådan af. Rommel slet ikke. Nej, jeg nåede ikke. Jeg må ikke bruge den her på enemy, så nu bruger den lige til at redde dig. Det må vi godt. Det er bimser i live igen, eller hvad? Ja. Jeg tager den. Han død. Du lige hjælpe lidt til. Der er fiskestang her. Oh my god, jeg har bugt den en stor. Snap her. Hvad, havde vi regler om, at vi kunne godt pick ikke, eller hvad? Ja, det må du godt. Han løber indenfor, tror jeg. De andre deroppe på den bak. Fuck out. Han er cracked. Jeg pick ikke ham. Sådan! Nice. Han havde ikke noget. Der er nogen, der har lavet porter. Og så er der nogen, der har lavet en anden Trump-væg. Der er et bål her, hvis jeg lige skal have fuld. Og oh shit, det virker selvfølgelig ikke. Nej, det... Oh my god, vi kan ikke launch den her. Kan vi få skud på bananen? Ja, jeg er lige gerne der. Oh fuck. Han rammer 160! Han er low! Nice. Der står for. Første. Jeg kan sætte nogle deeper. Det er min ja. Favorite. Hvordan? Banan lige der. Nej, det kan man ikke. Åh, jeg skal se rundt rigtig vej. Fucking hell. Må jeg droppe mere? Åh, det er vores flærkon. Er det tæt på at ryge ned? Han er cracked. Jeg prøver at få dobbelt. Okay. Der er en banan nede for os. Åh, oh, fuck. Han er 1 HP! 1 HP på banan dernede. Hang op. Der er nu jeg kommer til at få dobbelt. Det er for langt op. Der er en, der hopper hen i hovedet på mig. Nok banan. Nice. Først tager man bare. Så er der en tilbage. Hvis jeg kan vinde en healer på ham, hvis det er. Det er godt, du kan gage ham. Han har ramt 60, nok. Eller 60, Craig. Fuck. Han har ramt hvid. Han har pikket. Han er meget low. Jeg har flopper, så I skal ikke... Ja, au, det er vildt. Kom ned i. Spil for mig igen. Åh, jeg fandt, du spiste mig. Sådan! BAM! Hvor er det? 3 kills med pickaxe! Jeg pickaxe! Oh my... Hvordan finder jeg kun én flærgård, altså? Hvordan finder mig, I sgu ikke eneste fucking hej? Jeg har... Jeg skal lige betale lidt. Ja. I skal have sådan en rød markering, før man skyder dem. Isko? Jeg må kun skyde i vandet. Jeg må kun skyde folk, når jeg har spist en time. Hvor er det der? Okay. Så hvis I ser en flærgård, så sig lige til. Nej, jeg er grå våben, men jeg må gerne være for en. Okay. Okay. Der er en af mig. Han er sen. Jeg må ikke skyde på ham. Isko. Det er svært at skyde en haj, mens man er i vandet. Det er selvfølgelig rigtigt. Hvad er det for noget lille, der ligger der? Ikke se. Oh my god, jeg dør den her, jeg tror. Ah, Isko. Jeg hjælper dig, bare rolig. Ja, okay, den havde 1 HP. Ja, den havde... Hvad holder du healing? 3 mæske til 3 svore. Så dem der mødes der. Sodan. Hvor er jeg til at stoppe den, hvis du skal tage den? Moves! Nok. 140. Nice.
Jeg skal måske lige have... Det er inde i laderen. Hvis jeg var en brugt kastvål, jeg gemmer mig. Det er faktisk et rigtig godt spørgsmål. Jeg laser, men jeg laser det også selv. Ja. Var det ham, der grabbede væk over? Jeg tror godt, han ikke er... Mate. Nå, tak. Nå, fuck, en op. Åh, for fan. Jeg har virkelig lyst til at hjælpe, men jeg tror, vi har til at hjælpe. En, han død. Han mobbe. Med grappleren. Jeg tror, vi er nødt til at gemme den. Åh, skaldet en. Næh, det var flat. Fucking hell, det dør simpelthen lige til daddy der. Daddy! Ej, jeg er træt, jeg har ikke noget skjold. Mommy. Åh, nej. Mommy and daddy. Oh. Daddy! Han nakker Obama i ham armer! What the fuck? Hvorfor så mange fader og mødre i det game her? Hvem så har jeg? Jeg har Box Trina. Nice. Okay, ham der nede, altså straight. Nice. Oh. Masser liv. Jeg tror måske den ene med en. Jeg kommer op til dig. Hvem sagde? All you. Nej! Var det været den? Det var morgen. Hvis jeg bare har haft nogle... Noget, bare et eller andet match eller et eller andet. Ja. Ej, lige en chili mere har været rigtig godt. Jeg var også sympatisk til sidste dag, jeg tænkte, jeg måtte tage ind på en måde ham der. Der kunne også lige være en time op i hjørnet, der står langsomt, man har tilbage en chili. Ja, det var faktisk rigtig godt. Men omvendt. Det er bare sådan en minutur. Og go! Ej, det kunne være smart. Og så bliver det sådan, de husker bare... Så ved man, at man ikke skal skyde. Ja, det er rigtigt. Det er den, som du havde med ild og flare guns og så videre. On fire. Bimse. Jeg må kun spise grønt. Som mine. I skal. Det er simpelthen, jeg må kun have et af hver farve. Wow. Ah, okay. Vi skal finde nogle af de med routers der, fordi dem er jeg få loot fra. Saved. Nice. Mere chili. Altså, jeg har to flare guns til at skyde med routers med. Vi skal have nogle ready igen. Ja. Okay. Ej, den rammer det ikke. Bare skyd dem igennem korten, og kønner han lige eksposer dem. Der er en lige bag kønnen. Op i luften, kønnen. Han har ramt 60. Han er cracked, han er low. Virkelig en HP, sådan. Jeg har står til en anden side. Det er hunting. Han ramte en 60. Og det er... Jeg er fucked. Han har nu... Jeg skal have 20 hvid. Ah, han er henne. Han drar døren ikke af. Hvordan? Sådan nok. Hvor? Ja, det er ham. Han er lige her. Han ramte mig igen. Hvor er han henne? Heroppe. Ramt. 60 igen. Ja, det blev ramt den ikke af. Fuck. Go. Ja, det skulle være. Wait. Tom drøm. Jeg rammer mig i vand, jo. De plejer at lande. De plejer at lande sådan herude eller sted, ikke? Jo, omkring bjerge. Så jeg tænker, at vi lander, vi lige vil det fiske ud der. Åh, oh, ja. Okay. Men vi skal bare bruge et godt våben, så du kan nakke dem alle sammen. Hvad er det, hvis jeg dør til dem? Så dårligt. Det ville være rigtig noget. Pimse... Umiddelbart kunne det godt ske. Umiddelbart, Pimse. Jeg tager fokus. Pimse. Dominerer. Fik du dem alle sammen? Ja. Oh. Dominerer, der er lige alle sammen. Der lige. Jeg har også en. Nokket den ene ham med rocketen. Føster. Stinker ham. Laser. Oh, shit. Det var godt. Det der. Jeg lader det væk. Nice. Der er et med kit. Den kunne jeg godt bruge. Har du et helt lutter om RPG? Nej, det har jeg ikke. Har du brug for et helt lutter om RPG? Selvfølgelig har jeg det. Selvfølgelig har du det. Okay. Hvordan skal du lade sådan nogle ting på triple rocket selv? Ja, yeah, true. Please, der stod 4 ud af 5, så jeg kan skame med dig. Det er ikke den ikke kommer frem til. Tag nogle, gør nogle massene. Ja. Man åbner en lame. Ja. Altså, jeg ryger ned på den 3 FPS. Det kræver også meget at åbne en lame, faktisk. Det er åbenbart. Skal være, jeg ved ikke, om de steder er der. Med min jumpshot nu skal komme, eller så er det ikke. Okay.
så må de, så er de der ikke. Nej, det er det. Det er også det, jeg tænker. Ja. Og især fordi nu har skudt i hvert fald 6 gange, så altså, havde de været der, ikke? Så har der været 6 headshots. Så har det været squad wipe. Ja. Skal lige tjekke. Nej, nej, de er der ikke. Små svin. Jo, det tror jeg. Kæft et no-scope. Dominiot. Ja, dumme rauter. Oh my god. De rammer verdens bedste snipes, du mener det. Ja, jeg kommer til at trykke på døren. Bag ryggen på mig, ryggen på mig, ryggen på mig, ryggen på mig. Jeg blev laser. Jeg prøver muligt at komme ind. Han er nok, han er skudt i ryggen. Åh, jeg førstede ham der. Den der blå. Tænker han, er han i boks? Ja, det tror jeg. Han er ikke den. Kom, så skal du snipe af nogle andre. Så rundt om. Nogen rammer ret godt her, men... Ramt. Ramt. Nice. Kom, hop, oppe. Åh, oh, fuck. Jeg er to tilbage. Jeg sidder oppe. Der er ikke flere mats. Nå. To gamer tilbage. Ja. Ja. Hvad er du? Jeg må kun bruge hunting. Åh, fuck. Jeg må kun bruge charged. Det bliver rigtig godt, det her. Og det er altså, det er jo en kattepus. Problemet er bare, at der lander så mange, og jeg kommer på en hunting. Der er en her. Er han tager den, tager taggen. For med, der er absolut... Han er bare på dårlig, men altså, han har et våben. Fuck, jeg har ringt. Jeg har været rent dumt fart. Ja. Jeg skulle bare tage... Jeg må ikke bruge nu, men jeg kan godt bare tage den op og samle den op, så han ikke tog den. Må du bruge nades? Ja, det synes jeg godt, jeg må. det har jeg det bestemt. Det må jeg godt. Første. Der er ikke. Den ene herind. Jagter mig eller? Ind i min boks. Oj. Oh my god, var det heldigt, at han kom på den tydeligt der. Ja, ja, ja. What the fuck? Der er noget, der pickaxe der i lang tid. Han er fuld OB. Eller er der 200. Jeg skal bygge på F1, F2, F3. Det er sgu default skin det her, det er ja. Nu må jeg bruge skyde med andet end hånd. Jeg leger bare lige iskud i det game her. Det er ingen dårlig stat. Nej. Så hvis det går helt galt, så... Find P90 bare ind i bokse. Ja. Nede. Han ramte 77. Fejler lidt mod henchmen. Ramte 78. Han skaler ham dernede der. Lock. Nice. Han er blevet med. Jeg tror bare, jeg skal lade ham prøve at bygge. Det er, jeg tror, en rigtig god idé. For det er fandme svært. Har du så brugt den til? Det er din. Kartong. Det var det. Han er død. Og selvfølgelig Captain America, det. Der er ikke mere, tror jeg. Ja, er der. Hvad var snipet? Syd fra 200 meter, jeg har ingen idé, hvorfor. Og vi en... Yes. Jeg har minis til det der. Jeg har minis. Det er som om alle har snipers før. Ja. Så der får du rigtig sjov med den shotgun, det. Det bliver hugerligt. Kæft nogle quick war replaces jeg er ude i her. Fast as fuck. Ja, det bliver ikke meget hurtigere end det her. Åh, oh, fuck, okay. Sniped. Come on. Åh, oh, fuck, okay. Jeg blev lidt dobbelt dinget. Han er ramt med 16. Og der er en ramt med 16, det er hvide skin. Men han er skaldet, han er nok. Det er hans væg, han er nok. Ham den anden nede ikke 127. Okay, jeg har der er lidt mat der. Ja. Løber ind lige sådan der. Løber ind lige sådan der. Ja, men jeg kan ikke. Ja. Jeg kommer. Ja, mat. Yes. Helt nyt. Sådan en tech. Altså, det er en anden tech, jeg har fået. Ja. What? Okay. What?
Okay. The fuck. Hvad på... Ja. Jævet ligger langt. Ude i skoven. Der er en XP-coin. Og der er en charge shotgun. Der er en lille XP-coin og en charge shotgun. Aldrig har jeg set så dejlig en XP-coin og en charge shotgun. Tror vi så. XP-coin og charge shotgun i huset. Huset. Jeg tror bare vi så den der. Nå, du har fået et våben. Jeg har healing så. Får lige sådan to der. Jeg tror, vi har skudt den for pleasant også. Snipe, han blev snipet. Nå, han lader en pusher mig bare. Kan ikke lide med det. Mate, jeg har ikke noget våben. Det må du kunne forstå. Fuck. Nice. Fuck, manden jagter mig bare. Ligesom han har regnet ud, jeg ikke rigtig skyder igen. Nice. Den holder op nu. Det er ikke muligt for at snige os væk på en eller anden måde. Det kan du godt prøve på, bare se om du kan snige dig væk. Jeg tror, om den ene fandt ud af, at jeg ikke rigtig skød igen, og så ville han bare have mig. Sådan er det kun, når du ikke er interesseret i dem, så kommer de sgu efter dig. Ja, bare spil kostbar, ja. Slap mit hand. Årh, der må være noget oppe i bjergene eller noget. Altså, den største challenge i dag, det er næsten bare ved at finde de ting, vi skal bruge til vores challenge. Jeg tror, det er ikke engang nok. Jo, der er væk. Ja, der er altså også folk. Hvornår er de overhovedet i de zoner her? Godt spørgsmål. Da, ja, nordøst. Nordøst. Kunne det have noget fake info, du kom med? Nej, jeg så det. Og de er nede, når de er nede ved loot, de har nakket dem, de er dernede. Så der ligger loot? Ja, det gør der. Men jeg ved ikke, om det er der for dem af. Jo. Lille honning, det er for dem. Det er det i hvert fald, ja. Pro attack, muligt også for dem, hvis det ligger dernede. Pro attack, det plejer de at have løg. Det er min. Det er lige. Charge shotgun er stadig i live. Det kan være, der er en chance for, at du har fat i den. Oh yes. Og kan det lade være med at snipe efter mig, bitches. Du ved bare, den lille lag, de har dernede, ikke? Den må vi godt bruge. Ja. Yeah. Det er chok splash, dem handler lige. Er der launcher? Nej, jeg bruger den der ting. Åh. Skal vi loot? Ja, det er meget rart, der måske også. Det kunne meget godt lide med rart og loot. Det er der, hvad så til Lars Dings? Ja, det er det. Så det er din hunting til mig. Det er din. Og der er nogle shock flashes. Og vi klarer det fejde. Fire mennesker tilbage. Ja, okay, men det er to mod to. De skal ikke fatte det loot der, for det er det gode loot. Okay. Kast. Kom hurtigt derhen på en eller anden måde. Ej, så godt siden. Han er langt ud i stormen dog. Jamen, den anden kommer frem over bakken, så. Ej, nok. Jamen, den anden, der har hunting. Nice. Det var et lidt ulækkert snipe, men jeg tager det med. Tænker ham. Hvorfor han jo mig? Jeg tror måske, det er ham i fight op i den der bakke der, der prøver så meget gerne vil have mig før. Det bliver et kæmpe nej, om du kommer ud af den zone der. Jeg tror, jeg ikke fik overhovedet. Jo, jeg fik et kill med det der. Jeg fik også. Hvad kunne. Jeg fik et kill. Ja, der kan ikke lide. Jo, sådan der. Det tager vi sgu med. Ud af alle de games, vi har haft, det er de to dummeste games, vi har vundet. Jeg vil ikke lige... Det er nøjende, det er de games, hvor vi ikke kan finde vores ting. Ja, det er rigtigt. Oh my god. Ja, den anden, hvor vi vil tre rundt og lort med pickaxes, og... Ja, det er dumt. Det er meget dumt.